Explain. For at forklare krigens dannelse, skal vi smutte tilbage til krigstiden mellem 145 og 65 millioner år siden. Men det var altså dengang, at dinosaurerne stadig levede på jorden. På det tidspunkt svømmer kridtets oprindelse rundt i havoverfladen i form af små alger, som hedder coprolitter. Deres skelet består af calciumkarbonat, som kridtet er bestående af. Når en af disse coprolitter så døde, så sank den ned på havbunden, hvorefter det gennem mange millioner år har dannet et trygt lag kridt. Og så mange millioner år senere, efter dinosaurernes død, har det lag af kælk hævet sig over havets overflade. Forstod I det? Godt. Fuck så videre med jer. Spoler vi nu frem til den seneste istid for omkring 13.000 år siden, kan vi her finde ud af, hvordan at istiden har påvirket vores danske landskab. Det er netop denne istid, Weisel-istiden, som står bag dannelsen af Danmark. Her forekom der flere kolde perioder, hvor isen bevægede sig frem, og i varme perioder, hvor det afsmeltede. Det var blandt andet her, hvor det vi i dag kender som Møns Klint blev skabt. Dette skete ved, at isen, som trængte ned over Danmark, skrabede store flager af den daværende kridthavbund af. Disse flager, som kunne blive op til 50 meter tykke, blev bukket sammen grundet den store vægt fra gletsjeren under istiden, som drev ned over Danmark. Det er gletsjerne, der former landskabet under istiden, og det kan bestå af ophobninger af gammel og sammenpresset sne, som er blevet til is. De kan blive flere hundrede meter tykke, og de efterlader sig derved næsten altid et spor, uanset hvor de kommer fra. Det er dette, som man kender som et morænelandskab. En moræne er dannet langs gletsjerens rand, og er det, som gletsjeren dannede, da den sammenskubbede de sedimenter, som lå foran randen. Moræne er det materiale, som er bragt frem og siden efterladt af en gletsjer. Materialet kommer fra den overflade, som gletsjeren er gledet hen over, og dette kan gletsjeren flytte mange hundrede kilometer fra dets oprindelsessted, hvor rejsen dernede slutter, når gletsjeren er smeltet. Denne moræne kender vi i dag som Møns Klint, og på billedet kan man se, hvordan klinten er dannet. Den viser, hvordan isen har presset kridten og jorden op og lavet foldninger, som kan ses på klinten. På den måde dannes der lag af skiftevis jord og kalk. Men man skal huske på, at Møns Klint ikke ser ud på samme måde i dag, som den gjorde for omkring 13.000 år siden. Landskabet er nemlig i konstant forandring, og det ændres derfor for hvert år, der går. Blandt andet kan det ses, at faktorer såsom vind, havvand og større regnskyl, altså de abiotiske faktorer, er med til at skabe erosion. Det har den betydning, at der for hvert år bliver mindre og mindre klint. Der sker hvert år skred ved Møns Klint, nogle større end andre, og det er altså derfor også muligt at finde spor af kridten rundt omkring på resten af stranden. Og på videoklippet her kan der også ses et større skred. Derudover var det også muligt at finde gamle fossiler i kridten, såsom denne musling, som der i mange år har lagret i kridten, og nu er blevet en naturlig del af strandlandskabet. Denne erosion har gennem de sidste 4.000 år ædt sig ind i Møns Klint med omkring 20-40 cm årligt. Og disse nedstyrtninger vil fortsætte. Det er naturens orden. Men alligevel får fænomenet mange til at sukke sig modigt. Hvert skred er nemlig et søm i Møns Klints kiste. Klinten består kun af en vis mængde kridt, som blev skabt for 70 millioner år siden. Og når noget af det styrter i havet og opløses, sker der en uigenkaldelig reduktion af den samlede kridtmasse. Møns Klint lever altså på lund tid. Men hvor lang tid er det?